skal det være melodi nummer 1. Den hedder Jeg er fængslet af dig. Den er skrevet af Ole Højer, det er ham, der har komponeret musikken. Teksten er Sigurd Eriksen. Og vi har vores Grand Prix-hold, der står deroppe. Det er koret, Grand Prix-veteranerne, Janne og Michael Elo, Lasse Lunderskov og Tamra Rosanes. Og kan I kende... Og kan I kende pigen her igen efter 16 års forløb? Mine damer og herrer, vi præsenterer Vivian. Sang nummer 1, Jeg er fængslet af dig.